Stress for mig, det er et symptom på, at der er noget på arbejdspladsen, som ikke fungerer. På min arbejdsplads, der håndterer vi stress ved blandt andet at inddrage det i medarbejdersamtalerne. Så det er et fast punkt på det. Derudover så arbejder vi jo i teams, og det er jo bevist, at teamarbejde er med til at modvirke stress, og i hvert fald om ikke andet til at opdage, hvis der er noget stress under opsejling. Og desuden har vi vedtaget i år, at vi for næste år vil bruge et stressspil aktivt i forebyggelsen af stress her på stedet. I mine øjne så er den bedste forebyggelse mod stress, det er, at der er fokus og opmærksomhed på det. Og at der ikke sådan bliver fejret noget ind under gulvtæppet, men det er noget, man snakker om, og noget, man forholder sig til i hverdagen.